us feel alive. We keep this love. Jo, den reformvenlige Aksel Larsen fra partiet. Han troede først på den verdensomspændende arbejderrevolution og på Stalins godhed. Rode kom til gården for at tale for karlene om vigtigheden af solidariteten og erhverv stemmer til valgkampen. Han spurgte Jens Birgit med slet skjult foragt, om han måtte samle kamp over i laden, så han kunne tale for dem og forklare dem vigtigheden af deres rolle som arbejdere. Og vigtigheden i at stå sammen at være solidariske, kort sagt. Indvildede min far i, men bad Rode vente et sekund, da han havde noget at give op. Så løb min far over i hjemmebrænderiet og hentede to flasker brændevin. Yes, næste servering er dildsten. Og her er kun det grønne sten, jeg skal spise. Vildsvin? Dildsten. Dildsten? Dildsten. Okay. Ja. Og I tar dem over på tallerken på mig lidt af hvert. På tallerken ligger det en pH-spen og en kanete og syltet med gulv. Så fyrer sten over på tallerken. Nyd det. Mange tak. Bare fortsæt. Mens han var væk, stod jeg som en lille pige og stirrede på ham. Overrasket over min fars gavmildhed, takkede og rode for gaven og begav sig over i laden til de forsamlede karle. Jeg husker stadig, og jeg undredes over... Tværs over gårdspladsen og nåede at fange karlene, bedst som de var på vej tilbage til arbejdet. Nå, I kommer dårligt arbejde, for sådan en omgang brændvin, sagde min far. Undrende så karlene på ham, indtil en samlede sig sammen til at spørge, hvad du mente med det. Jeg gad ro to af min bedste flaske brændvin, så han kunne dele dem med sine kammerater. Men det er så åbenbart ikke, ja. Grinede Birgit hjerteligt. Snart kunne karlene heller ikke lavere mere.